Leder du efter en smartere måde at installere vinduer på? Er du træt af ondt i ryggen, ligesom John her? Er vægten af tunge flerlagsruder ved at være for meget? Er du under konstant tidspres? Og kunne du tænke dig at reducere risikoen for arbejdsskader og antallet af sygemeldinger? Så prøv en vindueslift fra SmartLift, der hjælper med hurtig og sikker montage. Sådan her virker den. En SmartLift er selvkørende og nem at bruge. Den bruger vakuum til at løfte vinduer og andre materialer med en glat overflade. En SmartLift giver dig ekstrem præcision, nem betjening, et robust design. Her er John ved et boligbyggeri. Du kan tage en SmartLift med ud til opgaverne, indendørs eller udendørs, og den vil klare de fleste udfordringer under montagen. Liften giver dig fri bevægelse i alle retninger, og styringen er proportional og trinløs for størst mulig præcision. Selv montage i høje bygninger klares med en SmartLift. Monter en skylifter på en teleskoplæsser og få ekstra rækkevidde, uden at du behøver at gå på kompromis med præcisionen. Du kan også spare tid og penge ved at montere glasset indefra. Placer vinduerne på den etage, du arbejder på, og med en SmartLift klarer du montagen hurtigt og effektivt. Uanset begrænset plads eller facadetype, så har SmartLift den rigtige løsning til dig. SmartLift er vinduesmontage, som det bør være. Fri for tunge løft, hurtigt og præcist, mindre risiko for nedslidning og beskadigede materialer. Lad os snakke om dit næste projekt og hvilken løsning, der passer bedst til dig. SmartLift. Det sikre valg.